Velkommen til Tryggen. Det er mig, æresgæst. Som sædvanligt. Som sædvanligt. Og det her, det er også afsnit nummer 3 af jagten på mit første havørred. Vi er taget til åen i dag, fordi at havørrederne, de skulle gerne være begyndt at trække op. Og jeg har set hørt små fugle synge på nettet om havørreder i åerne. Så nu giver vi den et skud i dag. Og derfor så har jeg taget den her med. Min fluestang og mine 2 ultralight-stænger. Så der er rum til at prøve lidt forskelligt af. Men nu er vi lige kommet, så nu starter vi lige med kaffen, og så lige et lille flad. Kaffe og mad først. Kaffe og mad, og så kan vi begynde at diskutere det der med fiskeri. Ja. Havørred, here we go. Nå, nu går jeg lige en lille runde med spinneren. Jeg har lige købt den her spinner, Savage Gear. Kobber spinner. Og desværre så kommer jeg til at sætte gode hjul på stangen, som jeg møder med. Så jeg må lige leve med et lidt dårligt hjul her. Som der altså er lidt drøjt i omdrejningerne. Skulle være til at fange ørreder her i åen. Så det er det, vi håber på selvfølgelig. Vi har mødet i en times tid nu, og ikke haft noget. Fisker som sædvanligt på min Parabellum ultralight stang. Det her, det er min faktisk. Det er min 7,1 fods stang, og den har en kastvægt på 1-10 gram. Og det er meget lækker at stå med. Specielt hernede ved åen, hvor der er mange siv og så videre, så er det meget lækkert, at stangen er lidt kort. Og den stang, som jeg møder på lige nu, som Mika han holder øje med, det er den anden, det er min kones ultralight, som der er 3-14 gram, og også Parabellum. Prøv lige at gå herned til, der er en platform hernede, hvor at jeg før har haft succes, men den plejer at være fuldstændig oversvømmet, så man ikke kan komme ud til den. Og så er Tryggen jo bare et smukt sted. Stadig ikke set en eneste fisk. Sat så kraftigt på at få den ørred i dag. Jeg tænker efterhånden ikke, at jeg kan få for mange jagten på min første havørred uden at fange noget. Det er en lille smule tamt til sidst. Jeg tænker, at der ikke er nogen, der gider se videoerne, fordi de ved, at jeg ikke fanger havørreden. Jeg var ved nogle af de andre stræk på Tryggen i går. Nogle af dem, der er højere oppe, hvor at der måske ikke, som ikke er lige så besøgte, og man må også kunne komme der, hvis man er medlem. Så ikke nogen ørreder deroppe heller. Selvfølgelig også længere oppe i åen, men jeg har set dem der sidste år, omkring samme tidspunkt, oppe ved det, der hedder Troldhættebroen, som ligger ved Hårlev, hvor at der er et stræk, det er et medlemsstræk. Jeg satte så kraftigt på den, at kobberfarvet spinner kan et eller andet for havørreden i dag. Det jeg lige har set så en video i går med den YouTube-kanal, der hedder Høfeber, hvor de fangede godt på kobberfarvet spinner. Vi håber. Nå, jeg prøver et andet sted nu. Ja, men indtil videre er Miki den eneste, der har fanget noget i dag. Har fanget et blink. Ej! Den må vi måle. Ja, og veje. Mål og veje. Nå, jeg prøver lige at gå herned af. Kommer vi ind her på det berygtede kostykke, hvor der går 3 køer og antaster fiskere. Det kan godt være lidt anstrengende nogle gange at være herinde, hvis man ikke har dyretække. Det har jeg ikke. Mika og jeg var her sidste år, hvor vi fangede en del her under træerne. Det kan være, at vi skal overveje at rykke herover, hvis det kan producere.
har jeg været strækket igennem helt ned til Prambroen, som det hedder hernede, hvor at den lidt befærdede del af Tryggevælå starter. Ingenting. Jeg har ikke engang set en fisk, og vandet står altså rimelig klart, så man kan se måske den øverste meter. Så skuffende. Så spørgsmålet om vi skal skifte spot, eller om vi skal gå til et helt andet stræk for at finde noget. Hvad med dig? 0. 0 tur? Ja, kanalens navn. Nu er jeg lige... Har du haft hug eller noget? Nej, men den bevæger sig sådan lidt mærkeligt. Men jeg har lige... Det hele gik i kage lige før. Altså, linen den var viklet ind i sig selv og fløjet og alt muligt. Jeg var lige ved at skære hele lortet af. Ja, ja. Men nu har jeg puttet madækker på. Okay. Nu prøver jeg det. Altså, jeg har ikke set en eneste fisk. Det er jeg heller ikke. Altså, så jeg overvejer nærmest, at vi skal rykke, og hvis der ikke sker noget snart. Vi er på jagt efter et nyt spot. Der var det spot, jeg tænkte på. Lad os lige hurtigt se. Altså, det ser ikke. Jeg synes ikke, jeg kan ikke se noget liv. Lad os lige hurtigt gå videre til næste. Det er nogle meget små fisk. Nå, okay, men det er jo altid noget. Altså, det er jo sådan nogle... Jamen, kan vi ikke fange dem? Der var en aborre. Stor aborre. What? Det er agtigt. Se. Der er hug. Ej, der er hug. Så er det her, Jacob. Det er verdens mindste aborre. Men alligevel. Åh, satan. Var det den, du så? Det var ikke den, du så? Nej, det var meget større, den jeg så. Nå, så sgu. Jamen, der er fisk her jo så, men altså, og spørgsmålet om de... Altså, vi kan i hvert fald starte med at skifte til her. Ja. Fordi der er i hvert fald et eller andet her, ikke? Så har vi skiftet spot. Ja. Det er ikke nogen 0-tur. Jeg har fået verdens mindste aborre, endnu mindre end Kæmmerslev Sø. Aborre. Men nu håber vi, du krydser vi fingre for, der er liv her. Mere liv i hvert fald. Det er en 0-tur for mig. Det er en 0-tur for dig, men det plejer det jo at være. Ja. Der er helt klart meget mere liv her. Jeg har lige haft et enkelt hug, og efter en efterfølger, som jeg kunne ikke se, om det var en remde eller om det var en ørred. Så helt klart meget mere liv her. Der kom en stor et eller andet svømmende. Jeg ved ikke, om man kan se den på videoen. Det tror jeg ikke. Og klokken er cirka 3 nu, og vi har ikke fanget noget, siden vi har fanget en mini-aborre på spinner. Så indtil videre ikke så gode takter for Tryggevælå i dag. Og Miki han har stedigt holdt fast i at møde, men det har ikke produceret for ham endnu, desværre. Men vi får se, om vi kan få en ørred på krogen her snart, forhåbentlig. Eller hvad? Er den der stadig? Ja, der er hug. Der er kraftet med hug. Det er ikke en aborre. Nej. Skal du have en... Hold da op, den er sgu da meget stor. Skal du have... Hold da kæft, den er stor, den er havet. Det er en gede. Er det en gede? Det er kraftet med en gede, du. En gede? Gider du give mig pjangen? Det er jo en lille bitte gede, men altså... Men alligevel. Skal du have et billede med, skal det? Jo. Skal du bare have ned? Nej. Skal lige have den til at åbne kæverne. Det er en rovfisk. Det er det jo. En lille pindegede, eller hvad det hedder. Jeg vil tage et billede af. Dejligt. Sådan. Super. Se om den... Ja, den har det fint. Det var faktisk en meget pæn gede. Altså, Det var ret. det var ikke fordi den var stor, men den var flot. Jeg vil lige fange den igen. Ja. Sådan. Kraftedeme, men så er der 2 fisk i dag. Det var godt, Jacob. Det var dejligt. Aborre en gede. Så har vi taget fluestangen frem.
i håb om at få havørrederne i tale. Og hvis man ser noget, som man synes, jeg gør forkert med fluefiskeriet, så er jeg helt enig. Men jeg øver mig. Jeg morer mig og øver mig. Jeg fanger ikke noget på det. Kun fanget en ørred i en pundsæk en gang. Som det eneste. Men det er fedt at fange noget på flue, fordi man kan virkelig mærke det. Altså. Nå, Miki, vil du give en status på i dag? Ja. Det er altid dig, der skal give en status på i Jeg kan dag. godt sige det. Jamen i dag der har det været virkelig dårligt faktisk. For mit vedkommende. Ikke fanget en skid. Også selvom jeg har mødt. Så Ja. Og vi har ikke fanget nogen det har havørred. ellers været min foretrukne metode. Ja. Det har ikke virket med fiskeriet. Det virker ikke i dag. Spinneren har kørt fint nok. Jeg har haft nogle hug, og så har vi fanget, eller jeg fanget en gede og en lille bitte aborre. Så. Men ikke havørreden. Og det er jo den, som jeg kom efter. Men vi må se. Jeg må lige, hvis Miki han skal ud og kystfisk havørred i morgen, så må han lige, så må jeg lægge billeder op i den her video, hvis han fanger noget i morgen. Men det regner vi ikke med. Det regner jeg med. Jeg regner ikke med det. Så status på i dag er semisløj dag. Semisløjt. Men dog ikke en 0-tur. Så det er det vigtigste.